Sådan en mellemlunge, den er fin nok. Fuck nu af, mand! Kom nu. Jamen, jeg skal lige vide, hvad skal jeg bare tage sådan en her, så kan jeg skal ikke tage det hele. Nej, jeg tager halvdelen. Jeg skal for helvede. Du kan ikke se noget. Slå, eller skal jeg gå? Nej. Jeg skal have en ordentlig film. Nej, du skal tage den vej. Du står her. Jeg skal lige vide, hvad skal jeg? Jeg ikke bare sådan her. Skal jeg kaste, eller hvad? Jeg skal ikke være sulten. Nej, på kinden. Ole, kom nu. Kom nu. Okay. Og du skal ikke slå, fordi så får jeg nederen på. Jeg gør sådan her. Du ved, at jeg har lyst til det her. Ja, jeg gør sådan. Jeg skal ikke være... Det skal være sådan her. Det er en fantasi, der skal... Jeg gør sådan her. Det er ligesom stikbold. Gå 3 meter væk. Ej, vent lige lidt, for jeg skal lige have indstillet det her. Det er paintball. Vent lige lidt, jeg skal lige indstille den her. Den tror jeg aldrig være sulten. Indstillingen står for det. Hvad er det? Jeg havde den her telefon her. Jeg gør sådan her. Ja, lige præcis. Hvordan det går på Ole, nu rammer du ham. Ja, så tager vi en til. Så bakker du fra. Nu kom så, for jeg skal lige slette billeder af. Så kan jeg sende den til dig. Jeg skal sætte den. Er du klar? Ja. Det er så vigtigt at ramme. Nedefra op. Jeg gør sådan. Jeg kan Rejs dig lige op. Ej, jeg gider ikke have det her. Det gør det, at det kommer mere i nakken, hvis du står på, fordi så kommer det op. Ja. Er I søde snart at kaste lasagne, Det altså? går jo ned ud over. Kom nu. Der er en halv mere, der er en halv mere. Der skal ikke. Det er fuldstændig. Det er simpelthen. Ole, ved du hvad? Det der, det er for neder, du gør det af. Okay. Ja.